Hej, nu er jeg tilbage. I dag skal vi prøve at smage noget sennep, og der står der stærk. Så det prøver vi. Vi har en ske her. Så sådan. Så har vi noget her, sennep. Hvis I kan se det, så har vi sennep lige der. Så lad os bare prøve. Ja. Det smager flikt godt. Så ja, jeg håber, I vil se mere på næste video. Hej.